Hvad er du nu? Jeg kan se, det ser ud som om, du er ude og købe grøntsager, eller hvad? Hvad laver man med den maskine der? Det blander man saften med. Okay. Så går det i stykker. Så det kan man nu i det nye spil, af det her med hjemmet, hvor man er i huset. My Play Home. Ja. Og Bertram hjælper lidt med at mixe. Og herovre, der sidder alle andre og kigger med. På projektoren. Lige nu er det lige bare Louis. Louis har spillet mig.